Jeg havde jo umiddelbart troet, at det mest ville være piger fra 93-generationen, altså piger, der er meget yngre og som ikke har haft sex, der kunne få det. Men jeg blev glad for at høre, at det også godt kunne give mening for mig. Jeg synes ikke, jeg har fået så meget oplysning omkring vaccinen gennem medier, netop fordi, at der er blevet fokuseret meget på, at det kun er de unge piger, der kunne få den. Jeg synes, det er det signal, der ligesom er blevet sendt. Jeg har snakket rigtig meget med min kæreste om at få den her vaccine, og hvor nødvendigt det overhovedet var, når jeg var i et fast forhold. Men vi synes begge to, at det ville være en rigtig god idé. Jeg tror, at det, der får folk til at få den her vaccine, og måske især mine veninder, men det er, fordi vi ved, hvor farligt det er, hvis man udvikler livmoderhals. Fordi jeg kender faktisk 2 piger, der ikke havde fået den her vaccine, og som udviklede de her svære celleforandringer, som er tæt på kræft og sådan noget. Og de havde nemlig taget sådan lidt let på den screening der. Især piger på min alder tænker, at når staten kun giver den her vaccine til unge piger, så må det være, fordi det ikke kan betale sig for mig at få den. Og det tror jeg er en af de største årsager. Jeg har faktisk ikke vidst særlig meget om livmoderhalskræft, før jeg snakkede med nogen på mit arbejde. Jeg kunne forestille mig, at det er noget, alle læger synes er en rigtig god idé. Nu er det så mest mine veninder og mit arbejde, som jeg har hørt om vaccinen igennem, men jeg kan slet ikke forestille mig, at der er nogen, der er imod det. Jeg vil helt klart råde andre til at få den her vaccine. Det er en rigtig god idé at forebygge, når det drejer sig om så alvorlige sygdomme, som livmoderhalskræft er. Og altså, jeg synes alligevel også, hvis man tænker på pengene, så er det trods alt kun 2500, jeg skulle give for den nu her. Og det synes jeg godt, man kan lægge, også selvom man er på SU. Det er en god investering på sigt.